Hvad så? Hvad så der? Hvad så vi er der, tilbage her. Okay. Og vi skal lave en smoothie challenge. Vi skal lave en smoothie challenge. Og vi har puttet løg og råbrød og pålægtschokolade og kakao i. Alt muligt klam. Alt muligt. Alt muligt shit. Og jeg har Tobias og Jonas med. Jonas Kirk Paludan. Og Jonas, det skulle du for helvede ikke have sagt. Nu kan vi sport overalt. Nå, skal vi bare komme nu? Ja. 3, 2, 1 nu. Bare lige så jeg ved det ikke om. Det er et helt løg der i. Og et helt stykke rugbrød. Ja. Det smager rigtig ulækkert. Hvad er det, du kan drøje noget der? Det er dig, der spytter det ud. Ja. Ja. Det skal vi aldrig ikke smage igen. Det smager af løg. Det smager af løg. Ja. Farvel. Vi siger bare farvel. Farvel, Frederik. Farvel. Ej, Sune, du skal lige komme med og sige farvel. Farvel. Jeg tager altså lige min hat igen. Ja. Tobias, er det sådan en helt vildt skade, at jeg gjorde det der? Farvel. Find lige en... Farvel. Farvel.